Så blev det fandme nytår igen, ja. Okay, det er altså heller ikke nytår. Hvad fanden? Hvorfor er du så uklog? Det er forår. 30.000 subs er noget fandme mange jeg har fået. Vi har altså kun 116 subs. Har vi? Mhm. Og tak for det her slik. Nej! Skiftet sengetøj, vasket mine sure løg, for jeg skal nemlig mødes med en dame. Hvem? Hvem? Mathilde. Mathilde, er du slået op med mig? Nej! Okay, klasse. I dag skal vi have første skoledag. Er vi ikke snart færdige? Jo, vi skal bare lidt af alfabetet, så vi kan komme ordentligt i gang og øve resten af ugen. Så, vi skal bare lige øve alfabetet, og lad os bare begynde. A er for amor, B er for bidnud, ingen kigger jeg om R, det er snud. C er for kaktus, D er for det bus, hov der død helt i team A. De er døde af coronavirus. Hvad fanden er der sker, seriøst? Altså, det er den der dumme lampe, seriøst. Ja, du får tilbud for den røv, som du har. Synes du det? Ja. Er du interesseret i mig? Jeg er ligeglad. Jeg hader dig. Vi skal være stille, husk det. Okay. Vi har den top hemmelige i bogen. Ja, vi har den. Hvad fuck laver du? Jeg kan det. Ja, det måske det skulle også være, mand. Altså, det er fucking lige meget det hele nu. Hvad med B2 og han? Ham har jeg dræbt. Har du? Du er en morder. Jeg synes, du hænger lidt med hovedet. Du er i Fortnite, så bare stop med det. Hør her, hvor lang tid siden er det lige, du har været ude? Cirka 2 uger siden. 2 uger siden? Du skal altså have noget luft nu. Du skal! Daniel. Hvad nu, Simon? Det er bare, jeg vil gerne sige en. Hvad nu? Hvad er der, Simon? Jeg kunne bare ikke få mig til det. Ja, hun inviterede mig. Men hun er ikke vild med mig. Hvad mener du, Daniel? Altså, hvad sker der? Hvad? Hvad sker der? Ja, måske. Hvad sker der? Jeg måske også forelsket en. Seriøst? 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 Så er vi begge to forelsket en. Vi skal for de kasser! Mathilde, jeg vil spørge dig noget igen. Hvad nu? Vi er jo blevet rimelig gode venner på det sidste. Nej. Er vi ikke? Okay, vi er blevet venner. Ikke? Jo, Mathilde ikke. Er vi ikke blevet venner, Mathilde? Ja. Vi kunne blive kærester. Okay, men jeg vil bare lige spørge dig om noget. Jeg ved godt, det første gang, vi mødtes, men... Vi kunne blive kærester! Er du dum? Nej! Nej! Hvorfor? Nej! Nej! Tak, fordi vi gør os med på den.
Tak fordi I gav sig med på den her sang i virkeligheden, mand. Ja, og det er 2 uger siden, vi har lavet den. Ja, endelig kommer den. Og tak fordi I gav sig med hos jer. Tænk over den. Og tak for 116. Vi afbryder hele tiden hinanden. Tak for 116 subs. Tænk over det, drenge og piger. Når vi har 150, så kommer der en lille surfessel, og vi afslører vores fulde efternavn. Ja.